Nu er vi kommet lidt længere i systemet sammen med Taco, som er en levet bulldog, en dreng, 2 år, og som der egentlig sådan var som udgangspunkt var lidt sur på andre hunde. Men i min verden, så er det jo ikke, fordi han var sur, så er det faktisk, fordi han havde fået for lidt af andre hunde på den gode måde, med ro på og alt det her. Der, hvor jeg gerne vil hen nu, det er, at nu tager jeg de her hunde lige så stille og roligt, og så går jeg herud. Men jeg gør det ikke med stor energi og bare siger, værsgo, og du bliver. Det der ord, værsgo, det kender de godt. Så jeg går egentlig bare derud, tager det lige så stille og roligt. Og nu vil jeg sige, at det, der er tilladt nu, altså det er simpelthen for ikke at få den der store energi op, hvor hvis jeg nu siger fri, så begynder alle hunde at løbe. Og det skal de ikke. Så vi går egentlig bare lige så stille og roligt derud, og så laver vi sådan en langsom opgiveren, altså med gearne, ikke? Så kom. Sådan, så vi går lige så stille og roligt. Og jeg har taget 10 meter på, det vil sige 10 meter snor. Og det kan være, at Ibi, hun godt gider lege herovre. De to små igen, de gider ikke lege. De siger fra, og de siger det også med lyd, hvor de siger, gå lige væk. Ikke? Og så lad os se, hvad han gør, når vi kommer så langt. Fordi jeg tror ikke på, at det er, at han gør noget galt nu. Nu er vi der, hvor vi skal være. Jeg går egentlig bare tur. Forstået på den måde, at jeg går jo ikke og korrigerer ham. Jeg går ikke og fortæller ham, hvad han skal, og hvad han ikke skal. Han skal egentlig føle, at han er fri. Og det gør han i den her 10 meter lange. Der føler han, at han er fri. Jeg føler, og det vil I også komme til at føle, når I arbejder med de her 10 meter lange snore, det er, at I vil også føle, okay, hunden er fri, men du har trods alt den her. Så du føler dig lidt sikker i, at du har trods alt hunden, hvis det skulle gå galt, ikke? Og hvis den skulle løbe og alle de her ting. Så det giver sådan en, at I begge to er afslappet. Og det, at I begge to er afslappet, altså både dig og hunden, det gør jo, at energien er nede i, at nå, men der er ikke noget at... Der er ikke noget at være bange for, der er ikke noget hokus pokus, der er ikke noget alt muligt. Det er bare, vi er her bare. Og I kan se, som vi kommer ud her, de står jo bare, går lidt rundt, ligesom jeg gør nu. Vendetta, skal du med, skat? Kom. Vendetta er i øvrigt Windys mor, hende her, der kommer her. Det var godt, skat. Ja, det var godt. Den lille valp, som I også kan se inde på vores VIP Academy, ikke? Men prøv lige at se, hvad han gør. Han går og græsser. Altså... Og de andre to der, de to små Honey og Smilla, jamen de fortæller ham egentlig helt stille og roligt med deres hundesprog, at prøv at høre, du har sgu ikke den store interesse. Altså, han har ikke den store interesse. De henvender sig ikke til ham. Og det gør de ikke, fordi det er deres job at lave alle mulige andre ting. Og lige nu så leder de efter mus, hvis de er der. Så går han lige, du kan se lige, hvem er du? Det er lidt ligesom, når vi er i klassen. Det der med dem, der ikke... den der søde pige, der, som alle gerne vil være kærester med, når hun ignorerer os. Så bliver hun jo interessant, og så vil han også sige, jamen, på et eller andet tidspunkt, hvad er der lige med dem? Altså, og der er ikke noget, fordi så siger de enten ingenting, eller også så siger de, nej, det gider jeg ikke, eller går væk. Altså en af de tre ting, ikke? Og det er det, han skal måle og lære at smage. Jeg vil gerne have, at han lærer at lege med andre hunde på den gode måde. Altså, med ro på. Slap af. Fordi hvad er leg? Det kommer an på, om du spørger en mand, eller du spørger en kvinde. Leg for en mand, det er, så laver vi alt det her, du ved, nede på græsplænen og alt muligt andet fysisk med vores hund. Spørger du en kvinde, så vil hun gerne lave noget arbejde med den. Altså noget med hjernen og næsen og øjnene. Det er bare den store forskel på mænd og kvinder også. Det er hvordan... Ja, du er godt dreng. Det er, hvordan leger vi? Ibi? Værsgo, skat. Så det er det. Men prøv lige at se, hvad der er, der sker. Det er, at de er der bare. Vendetta! Hvad er det med dig, skat? Det er sgu for kedeligt. Det gider jeg ikke at være en del af. Jeg står bare herhen og venter, til I er færdige. Det er også godt nok. Han får bare for at være her. Altså, så det kan betale sig. Og kan du, det var alligevel stor. Var det en ost, eller hvad du fik der, skat? Hvad? Var det en god en? Tak. Og så lige pludselig, så laver jeg bare noget leg med ham. Altså, som de her target. Nu er de sådan blevet halvt væk. Jeg prøver at kalde lidt på ham. Taco, kom herind. Sæt. Så laver vi lige øjenkontakt. Den svære af dem, altså hvor der er to. Det var den der, jeg tabte den. Det var ikke med vilje. Og det var heller ikke hensigten. Og det hørte han. Og han har fundet den. Fordi det er han også god til, så det er fint. Finder han den, så kalder jeg på ham og belønner ham for at have fundet. Jeg kan se den herfra. Giv bare se. Der. Ah, det var godt, skat.
Sådan, dreng, kom. Og han har ikke taget den endnu. Nej, han kan ikke få den op. Det var den. Kom. Sådan der. Så han egentlig også bliver belønnet for det, han gjorde, for det er jo fint nok, det han gør. Sådan der. Og så den anden. Sådan der. Så siger Ive, det gider jeg sgu da også godt. Se, så kan man få noget, der hedder ressourceforsvar. Jeg siger ikke, han har det. Men for ikke at få det, så kan man arbejde med to hunde på en gang, og så begynder vi at sætte navn på og siger, Ive, værsgo, og Taco, værsgo. Så simpelthen også for at undgå ressourceforsvaren. Ikke? Så deroppe, der er to, der har fundet noget museværk. Ikke? Lad os prøve at gå op og kigge på det. Fordi det er jo deres arbejde. Taco, kom. Så kan I komme med op og se heroppe. Fordi det er jo en energi. Nu er de på arbejde. Nu har de fundet det, de skal. Et hul ned til en eller anden mus, eller rotte, eller hvad der end bor dernede. Og det skaber jo en energi, og de så sender en energi ud. Og alting handler om energi. Det gør det. Altså, om hvordan vores hunde de reagerer, og hvordan vores hunde de ikke reagerer. Nu er han henne og kigge på nøjagtigt det samme hul, som de har gravet i. Det er jo friskt. Og det kan han jo lugte, at der er nogen, der har gravet her nu, ikke? Nå, hvad har I fundet? Hvad har I fundet? Er det interessant, ikke? Så det er der. Kan I se? Nu giver jeg ham den der fri. Kan I se der? Sådan der. Hvad er det, I finder, I to? Så jeg smiler lidt. Du kan godt droppe det. Jeg gider ikke at lege med dig. Og masser af energi i hende, i den lille. Kan I se det? Altså, bare derudad. Men det skal han jo også lære at håndtere, at selvom den her store energi kommer på, lad være at reagere på det, skat. Lad være med at reagere på det. Kom. Rani, smil op. Nu får vi dem herind igen. Nu kan I se, hans hale er der lige, når han hører smiler omkring det her. Halen lige op på et C. Ligesom sige, hey, jeg er macho. Jeg har styr på hele verden. Der er ikke så meget fis der. Og det skal han også lære at lade være med. Men det kommer lige så stille og roligt, at i takt med, at han bliver bevidst om at nogle hunde siger sådan, men har ikke nogen dårlige hensigter med det, så vil den C-hale, den vil også falde lige så stille og roligt, fordi han bliver bevidst om, at det er ikke noget, jeg behøver ikke at stå og vise brystkasse og alt muligt andet. Og det er jo det, man skal have dæmpet hos hundene. Lad være med det der. Du behøver ikke at være sådan en kæl, vel? Så det var bare lige for at vise det. Så nu tuller vi lidt videre, og så kan I jo træne nogle af de samme ting. Kom, dreng! Hvordan I spiller?